I dag er det Benjamins fødselsdag. Ja. Er I klar til at synge så højt, at vi kan høre det helt? Vi skriger ikke, vi synger flot, ikke? Er det den uden instrumenterne, Benjamin, eller med instrumenter? Okay, hvilke instrumenter vil du have? Det skal være højt. Trompet. Trompet. Violin. Og hvad skal den sidste ting være? Okay, here we go. Wow. Trompet, violin og fløjte. Wow. Er I klar? Synger I godt med alle sammen? 1, 2, 3. Benjamin har fødselsdag, og har han jo. Prøv så syng. Benjamin har fødselsdag, og har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trutte vil. Og hør nu her. Må jeg høre truttet? Hvordan vi trutte vil. Hey, Benjamin, syng nu alle sammen. Og der har han jo, og det er i dag. Benjamin har fødselsdag, og har han jo i dag. Syng med. Hør nu her, hvordan vi alle violin spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Spil nu. Hey, Benjamin har fødselsdag, og der har synger med. I dag, Benjamin har fødselsdag, og har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Down. Hey, Benjamin har fødselsdag, og har han jo, og der i dag. Benjamin har fødselsdag, og der har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råber vil. Og hør nu her, hvordan vi råber vil. Hurra, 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 hurra. Kan du tage den der med? Ja. Sopra velo, filho. Nej, så sæt den syng lige nu. Outra vez. Nå, Sopra. Benjamin, skal vi have raketten også? Ja. Og hvor gammel er det, du bliver? Yay. Så vi skal have Quantos anos tens agora, filho? 3 lidt små, og så et kæmpe. Okay.